Altså, jeg var 19 år, og jeg var ansat i sådan et større ejendomsfirma. Og jeg var vel det, man kalder en ung, smuk mand. Høj og stærk og sådan, ikke? Ja. Vi var til julefrokost, og så chefens kone, hun er omkring 50, hun begynder at lægge kraftigt an på mig på dansegulvet. Danser meget tæt og tager på mig, både bagpå og sådan forsøger at... Og jeg tænker sådan, det skal jeg ikke. Og jeg danser væk, og jeg ender med at gå fra festen, fordi det er for klamt at være der. Og så går der noget tid, og så pludselig inviterer chefen mig hjem til middag hos dem. Og jeg prøver sådan at undvige, og det har jeg ikke lyst til. Og flere gange siger jeg, nej, det jeg skal noget andet. Og sådan noget. Og så en dag, så beder han mig om at hjælpe med noget praktisk til et privat arrangement, de skal have derhjemme. Så der skal køres nogle borde og nogle kasser vin og så hjem til dem. Og jeg er jo stikker andre, så det skal jeg jo bare gøre. Og så sidder vi der i bilen på vej hjem til ham, og pludselig så ud af det blå, så siger han bare, at han foreslår mig, at jeg skal have sex med hans kone. Og jeg bliver fuldstændig paf for det første, og flov, mega flov. Og han griner sådan. Nå ja, altså. Og jeg får sagt sådan noget med, at jeg har en kæreste, og at hun nok ikke, at det ikke, det skal jeg ikke. Altså. Og fra den dag af, der skifter stemningen fuldstændig på mit arbejde. Jeg bliver hakket på, jeg bliver irettesat hele tiden, det er bare ikke godt nok, det jeg gør, og hvad fanden laver jeg, og så går der ikke andet et par uger, så bliver jeg fyret. Og så finder jeg ud af, efter noget tid, gennem en af mine gamle kollegaer, at det har de gjort før. At de har flere gange, både med unge mænd og damer, har de gjort det.